Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille noget gyser map i din creative. Yes. Og jeg har lige spillet det. Og jeg synes det var creepy, men jeg er også her dårlig til gyserspil, sådan virkelig, virkelig dårlig. Så der er nogle af jer der, som ser rigtig meget sådan noget, som synes jeg bare tænker, er han bange for det her? Men det jeg blev faktisk bange. Fik et par chok, og jeg går faktisk, ja, tænkte jeg skulle spille det her. Det var en dum idé. Men så kan I grine af mig, der opfører mig som en lille dreng. Det er måske også meget hyggeligt. Ja. Hvis I kan lide den her video og gerne vil se mere af sådan noget her i fremtiden, så må I gerne smide en like og abonnere på kanalen. Abonnere på kanalen, det vil sige et kæmpe stor pris på. Ja, lad os bare komme i gang. Åh nej. Gysermap. Sidst skal jeg spille gysermap, der spiller jeg sammen med Isko. Og det var sådan, jeg fik nogle chok, men det var de samme choks, man fik sådan hele tiden, for det sådan det samme sådan jumpscare, der kom hele tiden. Jeg ved ikke, hvad jeg skal forvente af det her. Og jeg håber ikke, der er for meget creepy musik, og det er mørkt. Det er mørkt i hvert fald. Der er lys i fjernsynet. Jeg fortryder allerede det her. Nå, lad os prøve at se, hvordan og hvorledes det kommer til at gå. Kan man gøre noget med fjernsynet? Nej. Det er mandag. Telefon ringer. Hvor er der en telefon hen? Er der en telefon? Skal jeg tage en telefon? Er jeg dum? Det er nok også. Open. En bil. Det er ikke en telefon. Ansa. Hello. Hvem det er? Okay, jeg er Alex. Okay, så det er mor, der spørger, hvordan jeg har det. Har det fint. Tak for at spørge. Hvordan har du det? Bare rolig, sweetheart, honey, ting. Jeg er good. Har man fundet noget arbejde? Ikke fundet noget arbejde endnu, men han prøver. Bliv med at prøve. Noget med, at man stadig ser sin psykiater. Ja. Tak fordi hun tjekker op. Love you. Skal jeg mene, have noget lyd på noget? Skal jeg ud af døren? Nej, det skal jeg i hvert fald ikke. Det er mørkt, okay. Herude? Nej. Ikke ind i bilen heller? Nej, okay. Ring igen? Nej. Læs nyhederne. Hallo. Jeg læser nyhederne. Nå der. Okay, vi skal have et arbejde som en, der holder med parken om natten. Skal jeg så ringe? Jeg ringer. Halløj, det er mig. Kan jeg ansøge for det der job, jeg så i avisen? Det kunne være mega lækkert. Apply? Jeg synes, hvis jeg møder op i dag, så får jeg arbejdet. Han har prøvet at få det der sådan fyldt nogle gange nu, og det virker ikke. Okay, I'm on my way. Så skal jeg skal i bilen, ikke? Jeg skal i bilen. Ja. Okay. Jeg er fremme. Det er kul. Jeg er låst. Okay. Radio. Noget med radioen gør et eller andet. Her. Answer. Skal jeg sidde her? Okay, jeg kom med rigtig hurtigt. Okay, den blå manual på bordet. Det er den her. Læs. Okay. Jeg skal sørge for, at der ikke sker noget mærkeligt over natten af den lokale park. Okay, jeg skal, hvis der nogen ringer her, så skal jeg løbe hen og svare. Og så får ting ikke gå ud af kontrol. Ja. Så skal jeg sidde her? Er det her mit op? Det er jeg sidder her. Jamen, der er jo låst. Hvordan kommer jeg ud og holder øje, hvis jeg ikke kan komme ud? Det kan jeg jo ikke. Nej. Så sidder jeg i min stol. Det er min stol, det her. Jamen, jeg har læst den besked der. Jeg kan ikke gøre noget. Altså, jeg er allerede forvirret. Jeg forstår ikke helt, hvad jeg skal. Nu står jeg bare i et kø. Observer.
Okay, klokken den er 1 om natten. Kan jeg tage over? Ja. Okay, så uret virker ikke. Og hvornår har jeg fri? Jeg vil gerne vide, jeg vil gerne have fri, jeg vil gerne have fri, jeg vil gerne hjem. Jeg vil hjem og sove. Okay, den har været ud. Han har ikke virket i nogle uger. Okay, og han siger til mig, når jeg har fri. Det er jo altid noget. Kan jeg komme ud nu? Nej. Pille bare løber rundt i det værelse, som en forvirret kylling. Der er ikke noget her, jeg kan... Der er stadig låst. Hallo, hvordan kommer jeg ud på arbejde? Jeg kan ikke se parken herfra i år, det er jo helt mørkt. Det kan også godt, det er den vej. Okay. For jeg skal finde noget andet at trykke på, som så starter en eller anden samtale. Where do I have to tryk? Jeg synes, jeg har tjekket over det hele nu. Læg den der, læg den der. Okay. Nå, okay, så, okay, jeg skal bare vente, eller hvad? Hej. Okay, jeg er fri allerede. Det var nemt nok. Der er stadig låst. Jeg er fri, men... Au, hvordan kommer jeg hjem? Så kommer jeg hjem. Jeg skal gå hen til døren. Nå, men så skal jeg vel sove, eller hvad? Hvor er min seng? Ja, godnat. Godnat. Er det tirsdag nu? Det er Tuesday, okay. Hallo. Skal jeg bare på arbejde nu? Næh. Stadig helt mørkt der. Jeg kan stadig ikke se noget. Nej. Tuesday. Kan jeg trykke på det der? Næh. Åh, okay. Åh, nej, der er to, der er forsvundet fra parken. Okay, det ringer telefonen. Så jeg ikke gjort mit arbejde ordentligt på telefonen, den her. Hvordan har jeg det i dag? Spørger moren der. Jeg har det faktisk super. Fået et nyt arbejde, som holder med parken. Det er meget tæt på, og det er meget afslappende. Ja. Jeg er glad for at høre det, men vi skal være forsigtige, for hun så, at der var to, der forsvandt. Ja. Yeah. Vi skal nok være forsigtige. Jeg er lidt af en badass faktisk, så jeg skal nok redde hele verden, bare roligt. Eller skrige, for jeg får et kæmpe chok lige med det over et eller andet. Det kan også godt være, man ved det ikke helt. Skal jeg på arbejde nu? Jeg skal på arbejde. Go to work. Hvad skete der med de der mennesker? Fik noget... Nogle opkald, noget som helst? Nej. Der var ikke noget... Så du fra morgenen af på, i nyhederne, var meget forvirret, ja. Okay, hvis der ikke var nogen stresssignaler, så var det ikke noget med mig. De der, altså det kan godt være, det er sådan lidt ikke så godt oversat, fordi jeg skal da oversætte det lidt hurtigt. Jeg er ikke din bedste oversæt på engelsk, så det går sådan lidt. Jeg er ikke altid så smooth, men sådan er det altså. Skal jeg ud nu? Næh. Det kan jeg bare skal vente på, at der kommer et eller andet det er ligesom det skulle jeg i går. Mandag, der skulle jeg bare vente, og se på, så kom der et opkald. Så jeg tror, jeg skal bare stå og vente, eller hvad? Nej. Oh, jeg kan tænde den her. Den virker ikke. Kan jeg gøre et eller andet her, for at få den til at virke? Kan jeg fikse den? Det er sådan en bog. Siren Head, det er det spil, eller mappet her hedder. Det skal være omkring 40 fod høj. Jeg ved ikke lige meget 40 fod der. Meget sneaky. Okay, what? Okay, så møder han kommer, når han... Åh nej. Med noget broadcasting system af tornado. Nogle mærkelige... okay. Jamen det er... Åh, fucking hell, jeg fik et chok. I don't like this.
Nå, no, nej, ej, jeg kan... hvorfor er jeg bange i et Fortnite-map, hallo? Ikke giv mig et chok, please. Der er et lys, der eksploderede for... Han kan fikse det i morgen. Hvad har det for et lys, der giver stykker? Næh. Kan jeg ud nu? Har jeg fri nu? Jeg vil gerne hjem. Jeg vil gerne hjem. Hallo. Okay. Kan jeg komme hjem nu? Oh, fucking. I don't like this. Kan jeg komme udenfor? Nej. Jeg kan ikke lide det. Ej, lad nu være. Hallo. Dårligt til gyserspil. Jeg tænker, jeg spiller noget i Fortnite. Det kan ikke være så slemt. Jeg er fri. Nå, men vi skal vel i sengen her så. Ja, godnat og godmorgen. Det er onsdag i dag. Ja. Hvis jeg vil ikke have heller ikke have choks. Telefon, nej. Vi skal ikke snakke telefon. Vi skal ud og køre med det samme. Nej, det skal vi heller ikke. Vi skal i bad, skal vi. Hvem er det, der står i min dør? Jeg skal over til ham der, doktoren. Ja, vi tager lige bil. Jeg kan ikke lide det her. Jeg tror, jeg var 12 år. Nå, okay. Hej, hvad ser man her? Jeg ser ting, jeg hører ting. Noget, der ikke... Normalt, det er bare været mærkeligt. Doktor, kan jeg? Nej, okay. Hvilke ting? Hvad er grunden til det, det sker? Jeg læste en bog om en eller anden, der hedder Sirenhead. Og det er en, han føler som om, at den følger efter mig. Ja. Bog om det der, og nyt job. Hvad tror du, der... Grunden til alt det her... Det går, jeg cutter lidt af det her ud, fordi... Ja. Wait, jeg har ikke... nævnt noget med et nyt job. Wait, what? Hvad sker der? Hvad? Oh my fucking god. Jeg kan ikke lide det her. Jeg kunne ikke fikse lyset. Der kom noget familiestof op. Åh nej, jeg så bare, jeg græder. Men det er fikset lyset. Hvad? Jeg kan ikke lide det her. Jeg kan ikke lide det her. Don't hurt me. Wait one. Read a book. Wait. Jeg er låst. Er der ikke noget? Jamen, jeg sidder bare her i hjørnet og græder, så... Nej! Det var tegn på, han kom. Det skulle være bogen!
Nej, lad nu være. Nu banker der også på døren. Nej. Åh, okay. Hej. Hej. Oh my god, I don't like this. Åh, oh, fucking hell. Jeg tror, han kommer efter mig. Vejret skulle blive godt om lidt. Altså, kan jeg godt bare blive siddende her i hjørnet og græde, eller hvordan? Eller skal jeg... Hej! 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 Hvor... Ja... Hej! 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 Jeg gør der ingenting! Du, så gør du heller ikke mig noget. Er det ikke, det tror jeg, der er en god aftale. Kan jeg løbe nu? Jeg kom hjem. Okay. Oh my god. I don't like this. It's too late. Lad mig sove. Go to bed. Det kan jeg ikke. Nej. Nej, han var der. Han var der. Lad nu være. Lad nu være. Lad nu være. Nej. Hallo. Kan jeg sove nu? Nej. Kan jeg... hvad fanden skal jeg? Hvorfor er der et spørgsmålstegn på det billede her? Måske ikke. Ej. Kan jeg sove nu? I don't like this. Jeg kan ikke. Hallo. Lad mig være. Don't do this to me. Skal jeg sænge nu? Skal jeg sove nu? Nej, det skal jeg ikke. Jeg skal i bad. Nej, hvorfor crouch? Jeg er faktisk bare fange for et spil. Skal jeg ringe til mor? Mor, hjælp, jeg har det ikke. Jeg føler mig ikke sikker. Åh, Alex. You were never safe to begin with. Hvad fanden skal det betyde? Wait, what? Nu er det mandag. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg hader gyser. Og jeg er så dårlig til dem. Det er helt vildt. Og det er ikke engang, for det er sådan vanvittigt scary, men det er bare... Oh my god, jeg er så dårlig til sådan her. Åh, det piner mig at spille sådan her. Det gør det virkelig. Men nu gjorde jeg det. Fordi jeg havde lyst til at prøve det. Den starter simpelthen bare igen. Det vil jeg den bare køre. Den skal ikke... nej. Nej. Leave. Farvel. Leave crazy. Yes, ej, det er forfærdeligt. Okay, så slemt var det heller ikke, men det var... Ja, yeah. Jeg har aldrig... Jeg har set én gyserfilm én gang. Og der kunne jeg ikke sove efter. Jeg var ikke så gammel. Men jeg hader sådan noget her. Åh, det er... Der er sikkert nogen af jer, der elsker det. Og det ved jeg, det er det mange, der gør. Det gør jeg ikke. Jeg er ikke stor fan af det. Ja, det siger mig ikke rigtig noget ud, og det gør mig her bang. Og så begynder jeg at græde, og så vil jeg have min mor og sådan ting, og det er lidt træls. Det var det spændende map, lad os sige sådan. Små jumpscares, som måske var lidt forvirker mig lidt mere, end de skulle gøre. Det er jo, hvad det er. Sådan, det er jo sådan, det er. Ja. Vil I se mere af det her i fremtiden,
så skriv noget i kommentarerne og like videoen eventuelt. Jeg kunne faktisk også tænke mig, at I bare disliker videoen, eller hvad man skriver i går til mere, for så slipper jeg. Det kunne også være dejligt nok, så skulle jeg ikke igennem sådan noget her igen. Ja, det kunne egentlig være meget lækkert, faktisk. Men hvis I ikke har set mere, så skriv noget i kommentarerne. Så kan være, jeg kan finde noget mere lignende en anden gang. Det vil jeg ikke lige med det samme, fordi jeg skal lige falde ned igen. Jeg er en pivskid, det er helt vildt. Nå. Hvis du kunne lide videoen, så kan man gerne smide en like, hvis jeg kæmper så pris på, og abonnere på kanalen, og så ses vi bare næste gang. Hej hej.